I kan huske, at kinematik det er analysen af bevægelser, hvor man ikke tager hensyn til de kræfter, der virker. Vi har indtil videre snakket om de lineære bevægelser, men i dag skal det handle om rotationer, det vil sige angulære bevægelser. I det lineære tilfælde, så er det punkter, vi snakker om, mens det i det angulære tilfælde svarer til pinde eller objekter, som har forskellige vinkler, hvor vi kan beskrive vinklerne, vinkelhastighed og accelerationer. Og så findes der faktisk nogle sammenhæng mellem de angulære og de lineære bevægelser. Så når man roterer et objekt, så vil de enkelte punkter, som beskriver objektet, de vil have nogle lineære bevægelser. Vi kigger allermest på mennesket i det her kursus, og de bevægelser, vi kan lave, de foregår ved rotationer omkring ledakser. Det vil sige, når vi flytter foden, så sker det ved en rotation af underbenet omkring knæleddet og en rotation af foden omkring ankelleddet. Så når vi laver en model, så ligner det figuren her til højre, hvor der er nogle rigide eller stive segmenter, som sidder mellem nogle led. Vi skal lige kigge på, hvad en vinkel er allerførst. En vinkel, det er noget, der beskriver, hvor meget et eller andet er roteret. Og det er størrelsesforholdet mellem længden af et cirkelstykke og radius af en cirkel. Vi angiver vinkel i radianer. Det er ikke en enhed, som vi ellers kender den, fordi I kan nok se, at størrelsesforholdet det er et antal meter divideret med et antal meter. Der er altså ikke nogen egentlig enhed. Sådan en cirkel, hvis man går hele vejen rundt, så ved vi, at der er 360 grader. Men hvis vi arbejder med radianer, så er der 2 pi radianer rundt i en hel cirkel. Det er vigtigt, at vi gør os det klart, hvad det er for en vinkel, vi beskriver, når vi beskriver en vinkel. Og vi kan snakke om absolutte og relative vinkler. En absolut vinkel, det er i forhold til et eller andet globalt koordinatsystem. Det kunne for eksempel være i forhold til vandret. Man beskriver overkroppens vinkel som figuren til venstre. Men vi kan også beskrive vinkler mellem segmenter, som vi ser på figuren til højre, og den gule vinkelmarkering, det er en relativ vinkel mellem de to segmenter. Hvor meget er segment 2 roteret i forhold til segment 1? De relative vinkler, dem bruger vi som regel, når vi beskriver ledvinkler. Og I kan se på figurerne her, at de ledvinkler, det er relative vinkler mellem forskellige segmenter. Hvis man kender de absolutte vinkler, så vil de relative vinkler kunne regnes ved at finde forskellen mellem de absolutte vinkler. Nu skal I høre noget, der minder rigtig meget om den allerførste præsentation med forflytning. Her er det ikke en lineær forflytning, men en angulær forflytning. Og forflytning, det er simpelthen bare forskel mellem start- og slutvinkel. Ligesom i det lineære tilfælde kan vi selvfølgelig også regne en angulær hastighed. Det kalder vi en vinkelhastighed. Og den regnes som forflytningen i den angulære forflytning divideret med tiden. Man skriver vinkelhastigheden med et omega,
som I kan se, og vinklerne, der kan man bruge theta for at angive, at det er en vinkel, man har med at gøre. Der er selvfølgelig sammenhæng mellem forflytninger og vinkelhastigheder, og det, der er tegnet på grafen her, det er forflytningen, eller vinklen, af en ishockeystav under et skud. Hvis man kigger på hældningen af den her graf, så angiver den faktisk vinkelhastigheden. Og I kan se svaret på spørgsmålet er her, hvor man har vinklen på den øverste graf og vinkelhastigheden på den nederste graf. Og I kan se, at på det tidspunkt, hvor vi har den største vinkelhastighed, der har vi også den største hældning på grafen over vinklerne, eller vinklen. Endnu et eksempel. Her er det de absolute vinkler, der er præsenteret, og det er i et volleyballangreb, hvor en person slår så hårdt som muligt til en bold, og der bliver her præsenteret overarmens og underarmens vinkelhastigheder. Og I kan se, at det der sker, det er, at først får overarmen en større positiv vinkelhastighed, mens underarmen har en negativ vinkelhastighed. Det vil sige, at overarmen svinger fremad, og underarmen svinger bagud. På et tidspunkt så sænkes vinkelhastigheden af overarmen, mens underarmen den begynder at rotere hurtigere og hurtigere, indtil den når sit maksimum, kort før bolden bliver ramt. Den her type bevægelser kalder man en proximal til distal bevægelsessekvens, fordi at det proximale segment roteres før det distale segment. Det giver den bedste mulighed for at få fart på endepunktet af det mest distale segment. Der er også vinkelacceleration, og det er fuldstændig analog til det lineære tilfælde. Her regner man vinkelaccelerationen som ændringen i vinkelhastighed divideret med tiden. Her er samme eksempel som hvis I oplever i en opgave, at vinkelaccelerationen er konstant, så husk, at det er de her formler, I skal bruge. Igen en slide, som er en fuldstændig kopi af en slide, der blev vist i det lineære tilfælde. Så kommer vi til sammenhængene mellem de angulære og de lineære bevægelser. Og man kan se, at bevægelsen af et punkt på sådan et objekt, den lineære forflytning, er vinkelforflytningen gange med radius. Når man ved det, så kan man også regne ud, at hastigheden på et punkt, det er vinkelhastigheden gange med radius. Det vil sige, at når I svinger jeres arm, så har hånden en større lineær hastighed end albueleddet, fordi radius ud til hånden jo er større end ud til albueleddet. Så et eksempel her for en sparkbevægelse,
hvor et underben det roterer med en vinkelhastighed, og omkring knæledet, eller fra knæledet, der er afstanden ud til centrum af foden 55 cm. Man kan regne den lineære hastighed ganske enkelt ved at tage vinkelhastigheden og gange med radius. Der sker også det, at låret roterer, og bækkenet faktisk også flytter sig lineært. Og så kan man stadigvæk godt regne den lineære hastighed af foden. Men her skal man tage bidragene fra bækkenets lineære bevægelse, som er de 1 meter per sekund. Et bidrag fra lårets rotation, som er en halv radian per sekund, og så gange med 0,40 meter. Og så bidraget fra knæledets rotationen. De bidrag skal man lægge sammen, og så får man hastigheden af foden. Bliver det en lille smule sværere. Fordi når et punkt på sådan et objekt, der roterer, det flytter sig, eller bevæger sig, så vil vinkelhastigheden være bestemmende for, hvor hurtigt retningen ændrer sig. Samtidig så kan man også ændre størrelsen på vinkelhastigheden. Og det vil være bestemmende for punktets lineære hastighed, eller lineære acceleration. Hvis vi først kigger på det, vi kalder den tangentielle acceleration, så handler det bare om, hvor lange de her vektorer, hastighedsvektorer, de er. Det er altså størrelsen på hastigheden, man kigger på. Og der kan man se, at den lineære acceleration er radius gange vinkelaccelerationen. Men hastighedsvektoren kunne jeg også se før, den ændrede retning. Og den retningsændring i sådan en cirkelbevægelse, den er bestemt af radius og så vinkelhastigheden i anden. Og det er en acceleration, der vender ind mod centrum af cirkelbevægelsen. Så til det mere idrætsrelevante. Vi kan kigge på både kaste- og skubbebevægelser. Der er forskellige fordele og ulemper ved dem. Kastebevægelserne, det er, som jeg nævnte tidligere, en proximal til distal bevægelsessekvens. Og formålet var jo at få maksimal lineær hastighed af endepunktet. Der er en enkelt ulempe, det er, at det er en mere kompleks bevægelse. Der skal laves en lidt bedre timing. Samtidig så kan man ikke have så tunge objekter hængende ude for enden, hvis man skal lave den proximal til distale bevægelsessekvens. Det kan man derimod i skubbebevægelserne. Der kan man lave stor kraft, og man kan faktisk også gøre det meget præcist. Det er den type bevægelse, man bruger i dart for eksempel. Det er også den type bevægelse, man bruger i afleveringsfasen i et kuglestød, hvor kuglen er meget tung. Endepunktet, det bevæger sig lineært hele vejen. Og det betyder, at det skyldes, at segmenterne de ikke roteres i en sekvens, hvor er tidsforskudt deres rotation, men de roterer på samme tid. Ulempen er, at man kan ikke få helt så meget fart på med en skubbevægelse. Det er endnu et eksempel på den her proximal til distale bevægelsessekvens. Her er det ikke kun segmentvinklerne, der er præsenteret på den øverste graf, men den lineære hastighed af foden er også beregnet på den nederste graf. Men I kan se, at låret får en stor vinkelhastighed,
Men i det øjeblik, man rammer, eller bevægelsen, endepunktshastigheden når sit højeste niveau, så har låret stort set ikke nogen vinkelhastighed. Og det her er kuglestødsbevægelsen. Jeg sagde tidligere, at det var en skubbebevægelse, men jeg huskede også at nævne, at det var armens bevægelse, der er en skubbebevægelse. Fordi hvis man kigger nøjere på det, så kan man faktisk se, at det er en proximal til distal bevægelsessekvens fra bækkenet, der først roterer, så roterer skulderbæltet, og til sidst så laver man skubbebevægelsen med armen. Det er derfor, man har stemskridtet i kuglestødsbevægelsen, for at kunne rotere bækkenet, og så skulderbæltet, og til sidst skubbe armen fremad, eller skubbe hånden fremad.